løber cirka 1 kilometer, hvor I har noget mere fart på, og når jeg siger, at er i aerob træning, så er det alligevel en fart, hvor I hele tiden kan trække vejret uden at, hvad skal man sige, blive alt for forpustet. Jeg har fået en henvendelse fra Marievang, fra nogle idrætslærere, og der skal jeg så undervise dem lidt i at løbe, forstået på den måde, at vi skal lave nogle ting, som måske kan forbedre deres kondition lidt i forhold til det løb, de normalt laver. Opvarmning er ikke et konkurrenceløb. Opvarmning, det vil Gerkø og mig vise jer, hvordan det foregår. For de fleste, som løber enten med deres forældre eller spiller fodbold, er jo vant til at løbe kortere distancer. Så nu skal de ud og løbe 2,5 eller 5 kilometer, som så kræver lidt bedre iltoptag og lidt mere løbetræning. Og det er så det, jeg håber, jeg kan hjælpe dem med. Koordinationstræning, det har lidt at gøre med, at man bevæger arme og ben på en måde. Man kan lave det som knæløft. Ja, for mig synes jeg, det bliver spændende, Brunna. Det er ikke rigtig så hårdt for mig. Jeg ved ikke lige. Jeg tror, det bliver ret hårdt. Kilometertræning hører næsten med til alt, hvad man laver af sport, for at få et bedre iltoptag. Helt håndfuld! Okay, godt. Så tager du to, så bare halv af to alene. Det var faktisk rimelig hårdt, men jeg klarer det. Jeg har løbet 5 km, men jeg prøver at træne op til, at jeg kan løbe en halv time. Godt, Nicolai! Løb! Kom nu, Helene! Det var fint at løbe 1000 meter. Jeg synes ikke, at det var så svært igen. Kom først! Køl, Mathilde! Hvad er dit mål med den her træning og så op til løbet i Ringparken? At jeg ville kunne løbe de her 5 km uafbrudt, uden at holde nogle pauser eller noget. Det var lidt hårdt, men ikke så. Det var ikke så slemt. Man fandt lette tempo, man kunne løbe i. Når man er færdig med træning, det er ræs afslapning. Stille og roligt. Snuder lidt om, hvad resultater har vi lavet? Har vi været gode? Kunne vi gøre noget bedre? Jeg har i hvert fald et mål med, at når jeg skal løbe de 5 km, så skal jeg helst ikke gå for meget. Ja, okay. Samme her, at jeg bliver ved med at løbe og ikke stopper for vejen. Jeg er vant til at løbe, men jeg vil gerne træne mig op til at kunne løbe endnu hurtigere. Har du et specielt mål? Jeg vil godt løbe 5 km eller højere, sådan i ret højt tempo, uden at holde pause. Mange af de mennesker, der bor uden for Ringparken, bør selvfølgelig støtte op omkring det løb. Fordi det bliver et godt løb, og det er ikke så langt. Alle kan deltage, så kom og deltage i Slagelse løber.